Jeg hedder Birgitte Hemmingsen, og jeg er 23 år. Jeg er ikke opvokset på landet. Jeg kommer fra jeg bor lidt ude på landet. Jeg kommer fra en ø, så man kan sige, at man er altid lidt ude på landet. Men jeg kommer ikke fra en gård, nej. Jeg blev landmand, fordi at det var startet egentlig med, at der var sådan nogle kødskandaler om svinetransporter og alt muligt. Selv skandaler inden for svin. Og så tænker jeg, at det skulle simpelthen kunne gøres bedre. Og jeg er meget glad for dyr, og jeg synes, det er fedt at arbejde med køer. De sådan store og rolige dyr. Jeg vil godt være udenfor. Det giver sådan en fornemmelse af frihed faktisk, når man arbejder som landmand. Altså min typiske arbejdsdag starter sådan klokken 5 eller klokken 8. Og der går vi over og hjælper over i malkestallen med at skifte hold, så vi får nye køer ind, der skal malkes. Og så med at hjælpe med at mælke sidst færdig og sådan noget. Og så går vi over i kalvestallen og fodrer og giver mælk og strør og hvad der ellers gøres. Så har vi fri midt på dagen og møder igen klokken 2:30, hvor mig og den anden elev, vi så malker. Og det er sådan en dag gået. Jamen, jeg arbejder vel sådan 7 timer om dagen eller sådan noget cirka. Det jo skifter lidt for, hvornår man møder, og hvis der er ekstra at lave. Man kan sige, at man går jo ikke hjem, før man er færdig. Mig og den anden elev, vi har ansvaret over i kalvestallen, hvor vi skal sørge for, at tingene fungerer. Og ellers så hjælper vi herover med at kigge efter køer og altså små ting sådan. Men det er vores største ansvar, det er derovre i kalvestallen. Og det har vi sammen. Det bedste ved min arbejdsdag, det er om sommeren, når vi kører ud på vores ATV'er, med sådan 4-hjulede crosser, og henter køer hjem, og solen skinner, og køerne er glade. Og den første forårsdag, når de bliver lukket ud, når de bare hopper rundt som sådan nogle unge heste eller sådan noget. Så de der store køer, det er også fantastisk. Og når de kælver, og man skal trække sådan en kalv ud, og den kommer ud og er helt og fin, og det er jo også dejligt. Det er jo livsbekræftende i hvert fald. Samarbejde med kollegaer og sådan resten af dem, der er, det foregår rigtig godt. Det er stille og roligt, men vi har en chef, som der selvfølgelig er det overordnede ansvar ham, men så har vi en driftleder, som der er ham, vi spørger om, når der er noget, vi ikke lige har styr på, og sådan noget. Mig og den anden elev sådan. Men vi ved jo, hvad vi skal gøre, og så det er sjældent, der er noget, som der ikke lige fungerer. Ja, selvfølgelig har jeg et fritidsliv som alle andre. Jeg har venner og bekendte og familie og ja, hobbyer og hvad vi ellers med andre unge mennesker har. Vi går i byen i weekenderne, og jamen, det er jo de samme ting. Man har jo de samme interesser som mange andre. Vi har måske lige en time længere om aftenen, og hverdagen er man måske lidt træt. Andre folk har måske fri klokken 5, og vi har klokken 6, ikke? Men ellers så tror jeg ikke, synes jeg ikke, der er en stor forskel. Når vi går på skole, er vi jo omgivet af en masse unge mennesker og sådan noget. Vi har et stort socialt liv. Det er svært at sige, om man er mest glad for at være på skole, eller om at være ude og arbejde. Det er rigtig fedt at være på skole, fordi man er omgivet af en masse unge mennesker. Og jeg kan godt lide at lære noget på den måde. Men jeg savner også at komme ud og passe nogle køer. Så man er blevet landmand, fordi man godt kan lide at arbejde med dyr og få noget motion og noget frisk luft og sådan noget. Så det er her, at hjertet ligger. Altså, vi møder rigtig mange fordomme som landbrugselever, og nok især som kvindelig økologisk landbrugselev. Der er fordomme om, at man altid har arbejdsbukser på og lort under støvlerne og lidt halm i håret. Og at vi har ikke nogen venner, og det eneste, man ved noget om, det er traktorer om køer eller svin. Og jamen, der er rigtig mange. Jeg tror, at listen er uendelig over fordomme. Jeg håber, at jeg kan modargumentere med bare at vise mig, når jeg har fri. At jeg er en pige ligesom alle andre, og jeg synes, det er fedt det der med, at man lugter af ko her indtil klokken 6. Så går jeg hjem og går i bad og tager noget tøj på, og så ligner jeg alle de andre. Min drøm den er, at når jeg er faglært landmand, så skal jeg have en driftleder og en virksomhedslederuddannelse. Så skal jeg være jordbrugsteknolog, så jeg kan komme ud og arbejde som konsulent. Og så vil jeg jo gerne tjene nogle penge, så jeg kan få min gård, en egen gård. Det er den ultimative drøm, det er, at mig og min kæreste vi får en gård om mange år måske.